13. Hey, hvad så? Nej, ikke så meget. Hvem er du makker med i dans? Berit. Nå, så er du ingen, der klarer det, hva'? Nej, jeg er meget tilfreds. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Don't you? Don't you wish your girlfriend was raw like me? Don't you wish your girlfriend was fun like me? Don't you? Der kom min makker ud. Er du makker med Stephanie? Ja. Held og lykke, makker. Jo, tak. Hvor er fed sko? Jørgen. Hvor købte den henne? Hvorfor? Det er lige meget, men hvem er du gruppe med? Dansk? Ja. En eller anden med noget mørkt hår, jeg ved ikke, hvad han hedder. Det kan godt være, at du tænker på Oliver. Nej. Eller Sebastian. Nej, okay. Christoffer. Det lyder bekendt, men jeg er ikke helt sikker. Nå, okay. Jeg kom til gruppen med Marlene. Ja, whatever, Michelle. Det udtales Michelle. Hej, Steffen. Du har ikke noget sæt. Nå ja, det er selvfølgelig. Så vil du have det, ikke? Ja, tak. Vand med citrus. Yes. Ja. Tak. Okay. Er du klar? Yes. Godt. Nej, vent. Jeg tænkte lige på noget, faktisk. Er du egentlig sammen med hende der, Isabella? Ikke sådan rigtig sammen. Nå, okay. Altså, det ser bare lidt sådan ud. Christoffer var jeg glad for at se dig i dag, og i levende liv efter i går oven i købet. Hun er faktisk meget sød, Sara. Okay, måske det var din gode fornuft alligevel i går. Hvorfor? Hvad har hun endnu gjort os? Vi var bare dømme for, hvordan hun ser ud. Hun er meget sød, stille og rolig. Hun virker bare sådan en rimelig bitch, ja. Det er hun jo ikke. Hvad så? Så meget. Jeg tror også, at den store bror nede i Fakta i dag. Hvad lavede du noget Fakta? Jeg købte cola og chokolade. Du ender med at blive fed af det der. Ja. Men jeg tror altså, det var ham. Jeg har også langt til den fest. Siger du godt, hvad med at snakke om ham? Altså, det sidder mange gange. Er det på grund af ham, vi kunne være hjemme eller noget? Det er seriøst ikke. Jeg fik lige være træt, og der er lidt lugt og noget, og der er ikke nogen, der snakker om det. Hvad laver du, mand? Skal vi ikke skåle? Hvordan går med dig og Berit? Det var fint. Ja, fået lavet noget, eller hvad? Ej, slag til piger. Okay, fair nok. Har du ikke Steffen med dig? Nej. Nå. Hvad, har du fået det forkerte ben ud af sengen, eller? Nej. Fed blus forresten. Tak. Det synes ikke. Jeg savner dig. Jeg er også sådan, der er Isabella. Oj. Er der noget galt? Nej, det var bare min mor. Jeg bliver så lige nødt til at smutte. Men Christoffer, er du også ved at være færdig? Stoffer? Ja, undskyld hvad? Er du ved at være færdig? Ja, jeg er næsten færdig. Okay. Det er også her, tror jeg. Jeg tænkte på noget, Steff. Jeg synes, det har været vildt fedt at arbejde sammen med dig. Eller nej, jeg kunne godt tænke, jeg synes, det var vildt sød. Jeg kunne godt tænke mig, hvis vi var sådan mere end venner. Hvis du var sådan kærester. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hey! Hej, hvad så? Jeg tænkte bare, at jeg kunne komme forbi, da du sagde, at du skulle træne. Nå, ja, okay. Hvad synes du så om det, så? Jeg synes, du blev mega god. I know. Men du ved, Christoffer? Ja. Ja. Som jeg arbejder sammen med i gruppen. Ja. Jeg var hjemme med ham i går og arbejde. Og han spurgte, om vi skulle komme sammen.
Nej, det mener du vel? Jo. Har han ikke en kæreste og sådan Jo, noget? det tror jeg, men jeg har lidt tænkt mig at finde ud af det. Hvad mener du med det? Ja, det finder du ud af, Michelle. Det er Michelle, men... Hey, hvad er det? Ej, au. Har du det er sådan ikke en? noget. Nej, det er ikke noget. Synes det gider ikke. Nej. Sig mig nu, hvad det er. Nej, det er ikke noget. Gider du godt bare lade det være? Hey, Au, hvad? er det noget derhjemme? Nej, hvad? Nej. Er det din far? Hvorfor dog ikke med det der seriøst? Er det din storebror? Fucking luder, mand. Hej Michelle. Er det noget galt? Ved du, er du her? Jeg skal spille bold. Det er fucking sted. Det haster ikke. Christoffer? Hej, Steffen. Jeg tænkte lidt på, du ved, i går, da vi var sammen. Ja. Hvad mente du egentlig helt med det, du sagde der til sidst? Jamen altså, jeg tænkte egentlig bare sådan over, om altså, du er en rigtig sød pige og sådan noget. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at være kæreste med dig. Men ja, det går ikke rigtigt, fordi du er sådan lidt under standard, så... Far igen. Nej, men... Jeg har ikke noget memory card. Vi er i gang med at finde dig! Nej, to kamera. Ja. Jeg har savnet dig. Jeg har sammen dig, vi spiller. Det lyder som om, du skal spasse. Det gjorde det faktisk. Jeg skal filme mig. Jeg skal filme mig til røv. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Fuck, nej, for helvede, jeg kommer til at zoome ind. Oj, det var faktisk skide godt.